Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på min kanal. For nylig der uploadede mig og Simon piloterne afsnit 2, som endelig er blevet færdig. Det er dejligt. Den har været lang tid undervejs, ligesom afsnit 1 var. Vi uploadede piloterne afsnit 1 sidste år, den 25. april 2020, og nu har vi så uploadet afsnit 2 den 10. april 2021. Så der er gået næsten et år, men vi har også haft gang i rigtig mange projekter de sidste års tid, og vi har kun arbejdet på piloterne en gang imellem, så det har bare taget tid. Men det er også de mest komplicerede og de mest tidskrævende videoer, vi nogensinde har lavet. Altså, der er effekter i næsten hver eneste optagelse i piloterne, og det er samtidig lange videoer. Der er forresten 148 effektoptagelser i piloterne afsnit 2. Det er ikke en rekord, men det er virkelig mange. Vi havde faktisk aftalt fra starten, at vi ikke ville lave en behind the scenes på afsnit 2, fordi at vi har allerede lavet en behind the scenes på afsnit 1. Afsnit 2 er optaget på samme måde som afsnit 1, og mange af effekterne er også de samme. Men der er alligevel mange nye ting at snakke om, og der er også mange, der har efterspurgt en behind the scenes på afsnit 2. Så det får I her, men den bliver altså ikke lige så grundig som behind the scenes på afsnit 1, som var en halv time. Vi uploadede som sagt piloterne afsnit 1 den 25. april 2020, og vi sendte med det samme videoen afsted til Danmarks Tekniske Museum, hvor vi havde optaget videoen. De var heldigvis meget overrasket over resultatet, og jeg synes videoen var blevet rigtig fed. Så vi spurgte, om vi måtte optage et afsnit 2 hos dem, og det måtte vi heldigvis gerne. Vi havde allerede skrevet manuskriptet til afsnit 2. Vi skrev faktisk manuskriptet til afsnit 1 og 2 samtidig, som var i foråret 2019, året før. Vi fik lov til at komme og optage på museet den 8. juni 2020, og vi startede kl. 10 om morgenen og optog indtil kl. 15, så det tog 5 timer. Og det var så alle cockpit-scenerne med mig og Simon, som vi optog der. Og midt på dagen fik vi igen besøg af Marie Watson, som igen spiller vores stewardesse, som på mirakuløs vis har overlevet styrtet i afsnit 1. Vi optog alle hendes scener på en gang, og det tog faktisk kun en halv time, så var vi færdige. Og der var ikke nogen passagerer til stede den dag. Det var kun os tre og en kameramand, så hun lader bare som om hun kigger på passagerer. Ligesom i afsnit 1, så har vi filmet både i et stort SAS-fly, som står på museet, og selve cockpit-scenerne med mig og Simon. Dem har vi filmet i et cockpit, der står for sig selv på museet. Og vi filmede ikke i SAS-flyets cockpit, fordi det var simpelthen for småt. På afsnit 1 der havde vi en del problemer med vores green screen, fordi vi havde to green screens med, der var lavet af stof, som ikke rakte hele vejen rundt om flyet, og så fik vi også en meget ujævn belysning på vores green screen, og vores lamper lyste også igennem stoffet nogle steder, så det var rigtig hårdt at lave optagelserne pæne i effektarbejdet. Til afsnit 2 købte jeg en større green screen, som var 6 meter lang, og som kunne række hele vejen rundt om flyet den her gang. Og det var også meget tykkere stof, så vores lamper ikke gik igennem, så vi fik meget bedre green screen optagelser til afsnit 2. I afsnit 2 havde vi også virkelig mange optagelser, hvor vi sidder og drikker øl. Mange flere end i afsnit 1. Og det gav også en masse ekstra arbejde, fordi at farven på øllen forsvinder, når det er greenscreen optagelser. Så jeg måtte simpelthen bare sidde og maske øllene ud billede for billede, så det var hårdt. Vi skulle også lave nogle optagelser med en benzindunk, og de fleste benzindunke, jeg kunne finde rundt omkring, de er grønne. Så det ville give det samme problem som med øldåserne. Men heldigvis så fandt jeg en benzindunk, der var grå, så det blev heldigvis ikke et problem. Vores passageroptagelser, dem optog vi til gengæld året før, i 2019. Det var det første, vi optog til afsnit 2. Det er lidt forvirrende at tænke på, men det var fordi, at vi skrev manuskripterne til afsnit 1 og 2 samtidig i 2019. Og den 17. august 2019, der skulle vi optage vores passageroptagelser til afsnit 1, hvor vi havde samlet 37 statister. Og inden optagelserne, der tænkte mig og Simon, at det ville være meget besværligt at samle så mange statister igen til afsnit 2, så vi kunne lige så godt lave passageroptagelserne til afsnit 2 også, fordi så var det klaret med det samme, selvom vi ikke var begyndt på afsnit 2 endnu. Vi havde jo lavet manuskriptet, så vi vidste godt, hvad de skulle gøre. Så vi lavede først optagelserne til afsnit 1, og så bad vi alle vores statister om at sætte sig et nyt sted i flyet, og så lavede vi alle optagelserne til afsnit 2, og det hele tog en halvanden time i alt. Så det er de samme passagerer i både afsnit 1 og 2, som også er lidt komisk. Ligesom vores stewardesse. De har alle sammen overlevet eksplosionen fra afsnit 1, og har valgt at flyve med Chiba igen åbenbart. Det er også lidt åndssvagt at tænke på, at når jeg går ned mod toilettet i afsnittet, så er det den 8. juni 2020. Men når jeg går forbi passageren i næste øjeblik, så er det den 17. august 2019. En af mine yndlingsscener i afsnittet, det er når jeg giver min øl til den lille pige på vej mod toilettet. Og bare rolig, øllen var helt tom. Det er en af mine venners datter, der hedder Emily, som spiller pigen. Og hun glædede sig virkelig meget til at se den færdige video. Men hun skulle desværre vente ret lang tid. Der er trods alt gået et år og 8 måneder, før den var færdig. Lige efter ølscenen, så ser man så, at jeg går ud på toilettet og pisser. Og det optog vi ikke samme dag med passagererne, fordi der var ikke nogen grund til, at de bare ventede på, at vi optog det. Så det optog vi først
den dag, hvor vi lavede vores cockpit senere, den 8. juni 2020. Og jeg pissede selvfølgelig ikke rigtigt. Det er bare lyde, der er lagt på, som vi lavede meget senere. Og det optog vi på mit eget toilet. Når jeg så forlader toilettet, så går jeg forbi passageren igen. Og det er selvfølgelig optaget den 17. august 2019 igen. Og når jeg så går forbi Marie lige efter, så er det igen den 8. juni 2020. Så der bliver sprunget meget rundt i tiden, må man sige. Og det krævede en del planlægning at få det hele til at gå op. Og det er selvfølgelig heller ikke den samme øl, jeg holder i 2019 og 20. Vi skulle også lave en sekvens, hvor jeg trykker på en knap i flyet, som får iltmaskerne til at falde ned hos passagererne, og de går selvfølgelig i panik og tager dem på. Vi havde købt 2 iltmasker på eBay for 500 kroner, som rigtig har siddet i et fly, og så kunne vi så lave nogle nærbilleder, hvor 2 passagerer gangen tager dem på. Og under optagelserne, der satte vi bare iltmaskerne fast med gaffetape over dem, og i det første totalskud, der fik vi bare vores passagerer til at lade som om, at iltmaskerne falder ned. 2, 1, nu! Og efterfølgende har vi bare optaget en iltmaske, den samme iltmaske faktisk, der bare falder ned på forskellige måder foran en greenscreen. Og det optog vi ude i mit køkken den 9. marts 2021, så det var først 1 år og 7 måneder senere. Og det var bare imens vi var i gang med at klippe og lave effekter. Og så har jeg taget de mange optagelser af iltmasken og sat den ind i optagelsen med passagererne, og så blev det en ret fed optagelse. Og vi havde ikke nogen greenscreen ude bag passagervinduerne, så jeg har simpelthen bare måtte maske vinduerne fri, billede for billede. Vi lavede også nogle ekstra optagelser til afsnittet, som vi filmede meget senere. Og det er optagelserne, hvor jeg sidder ude på vingen af flyet og fylder benzin på, og det kunne vi ikke lige optage på museet. Vi optog det bare her i min stue, hvor vi havde sat greenscreen op. Vi havde også vindmaskinen på for at gøre det endnu mere realistisk, og det optog vi den 23. marts 2021. Når jeg sidder på vingen, så brugte vi ikke vores 3D-model af flyet, fordi den ser ret fake ud, når man kommer så tæt på. Så jeg lavede i stedet for nogle optagelser af SAS-flyet på museet, som vi så kunne bruge til sengen. Og jeg optog også rigtigt ud af passagervinduet, hvor jeg så kunne sætte mig selv ind. Og så har jeg ændret lidt på flyet i effektarbejdet, for at det bedre matchede vores 3D-model af flyet. Vi har dog taget motorerne fra vores 3D-fly og sat liv i dem. Og så har jeg selvfølgelig sat vores Chiba-logo på vingen, og så blev det en ret fed scene. Vi kunne dog ikke bruge lyden fra vores greenscreen-optagelser, når mig og Simon snakker. Fordi for det første er det meget indendørs lyd her i min stue med meget rumklang. Og for det andet så larmer den der vindmaskine virkelig meget. Sådan, Torben. Bare hælde hende i. Ja, det skal jeg nok. Har pisse koldt. Så vi dobbede optagelserne samme dag udenfor. Og vi kunne desværre ikke optage om dagen, fordi der var meget fuglekvid udenfor. Så vi optog det om natten på en mark. Sådan, Torben. Bare hælde det hele i. Ja, det skal jeg nok. Har pisse koldt. Vi optog det på en mark, fordi at vi skulle råbe meget i optagelserne, som vi ikke lige ville gøre om natten i et beboelsesområde. Sådan, Torben. Bare hælde det hele i. Ja, det skal jeg nok. Har pisse koldt. Og de sidste optagelser, vi lavede til afsnittet, dem optog vi dagen efter, som var den 24. marts 2021. Og det er scenen, hvor vi hænger i faldskærmen, som vi optog på greenscreen i et musikstudie i Gilleleje. Og det var samme sted, vi optog faldskærmscenen i afsnit 1. Så det er lidt vildt at tænke på, at i piloterne afsnit 2 er der både optagelser fra 2019, 2020 og 2021. Det er helt sikkert den sketch, der har taget allerlængst tid at lave færdig. I klippearbejdet og effektarbejdet, jamen der havde vi den samme proces som i afsnit 1. Jeg har klippet videoen her på min PC, og jeg klipper forresten i Avid Media Composer. Det er der altid folk, der spørger om. Og Simon sad med i klippeprocessen og var med til at vælge de tekster, han godt kunne lide. Og selve effekterne lavede vi begge to. Og vi delte opgaven op, ligesom i afsnit 1. Simon lavede alle eksteriørscener med 3D-flyet. Og jeg lavede alle interiørscener, plus scenen, hvor jeg sidder på vingen. Og faldskærmscenen til sidst. Min yndlingsscene i afsnittet, det er, når Simon trykker på en knap, som skyder døren af flyet, som får stewardessen til at blive suget ud af flyet. Den blev virkelig fed, men jeg var meget nervøs over, om den kom til at se godt ud. Altså, den første optagelse skulle jeg lave, men optagelse 2, når man ser flyet udefra, det er så Simon, der lavede den. Jeg lavede nogle optagelser af Marie, hvor hun står foran en greenscreen på museet, og der fik jeg hende til at lade som om, at hun blev trukket til højre. Og så lavede jeg så en optagelse inde i SAS-flyet, hvor jeg så kunne sætte hende ind, og jeg fik hende også lige til at gå rigtig ind i billedet, så jeg havde en reference til, hvor høj hun skulle være, og hvordan lys og skygge skulle se ud. Og så animerede jeg, at døren blev skudt af, som tog mig en 2-3 timer med alle detaljerne. Og når Marie så bliver suget ud af flyet, så er det kun hendes rigtige optagelse i de første 8 frames, og jeg har sat hastigheden op, så det gik lidt stærkere. Og bagefter så er det så bare et stillbillede af Marie fra hendes optagelse, som jeg bare har animeret, altså sat liv i. Og Maries ben var ikke med på optagelsen, så jeg sørgede også lige for at filme hendes ben, som jeg så kunne sætte på hendes krop i effektarbejdet. Og det blev en ret fed optagelse, især når alle lydeffekterne også kom på. Ah!
Og det er også Marie, der skriger rigtigt. Vi fik hende til at lave nogle forskellige skrig ind i SAS flyet på dagen. Alle de andre effekter, vi har lavet på afsnittet, det er mange af de samme ting, som vi har lavet på afsnit 1, så dem er der ikke nogen grund til at snakke om. Så i stedet for at snakke om alle de andre effekter på afsnit 2, så har mig og Simon i stedet valgt at lave en VFX breakdown, hvor vi viser, hvordan alle effekterne er sat sammen, og den kommer her. Nå, men det var det. Jeg håber, det var interessant at se og høre, hvordan vi har sat piloterne afsnit 2 sammen. Det var et stort og indviklet projekt, ligesom afsnit 1. Men vi elsker at lave den her serie her, og det er fedt at se, at I også kan lide den. Husk også, at vi har piloterne merch. Vi har t-shirts med vores Chibær logo på. Og så har vi også to forskellige plakater nu. Vi har den originale fra afsnit 1, og så har vi også en ny plakat nu fra afsnit 2, som er blevet virkelig fed. Man kan købe tingene på First Grades hjemmeside, og der er også et link ned i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med. Hey.